Mine damer og herrer, forældre, søskende, bedsteforældre og gæster, rigtig hjertelig velkommen til årets musicalforestilling her på Maj Efterskole. Og det er jo ikke bare en musicalforestilling, det er jo den allerbedste musical. Filosofen Sartre, han har engang sagt, at helvede, det er de andre. Og det kan man jo så være enig eller uenig med ham i. Jeg synes, det er sat lidt på spidsen, for det er også i relation med andre, jeg oftest oplever en lille smule af himlen på jord. Men lige om lidt, så vil jeg gerne invitere ind i en fortælling om det at være menneske. Og også om, hvor kompliceret vi nogle gange gør det for os selv, når vi glemmer, at vi allerede er elsket nok. At vi glemmer, at vi er skabt med en uanselig værdi. Og i stedet for at prøve på at skabe vores egen værdi i forhold til, ja, lige netop de andre. Når vi har musical uge på Maj Efterskole, så har vi et mål om at skabe den største og mest storslåede fortælling, vi overhovedet kunne forestille os. Ja, faktisk større end det, når vi begynder mandag morgen klokken 8. Vi ønsker at strække eleverne, skubbe dem ud af komfortzonen, ud på gyngende grund, eller de skrå brædder, som man kalder dem. Vi ønsker, at de skal få lov til at se nye sider af sig selv, se nye evner og kompetencer, opdage og få en erfaring af, at jeg kunne jo godt, selvom jeg troede, det ville blive svært. Og også det der, man lige får lidt ryggrad og lidt selvværd med i bagagen. Og så bliver man jo som forstander helt utrolig glad, når man ser, hvad sådan en uge gør ved vores relationer, ved vores fællesskab. Der sker et eller andet, når vi sammen skal skabe noget større, når vi skal strække os, når vi skal være der for hinanden, udfordre hinanden og gribe hinanden. Det gør noget helt fantastisk ved de venskaber, vi har. Den sidste uges tid fra mandag morgen, der har 150 elever samt hele skolens personale knoklet for at være klar til den her weekends forestillinger. Der er blevet trukket kabler, der er blevet programmeret lys, indstillet lyd, der er blevet skåret og sømmet, hæklet, malet, limet og syet, der er blevet filmet og facebooket, der er blevet kogt og bagt og smagt, og så er der selvfølgelig også blevet skuespil, dans, musik og sang. Alt sammen for at nå til lige netop det her øjeblik om 10 sekunder, når jeg slipper mikrofonen. Skal vi ikke give en kæmpe hånd til skolens elever og forestillingen den allerbedste? Velkommen til Tralfstrup, hvor tralferne bor. Mit navn er Eli, og mit hus ligger i toppen af træet, så jeg kan se ud over hele byen. Alle tralferne er forskellige. Nogle har fregner, andre har lange næser, nogle er høje, andre er lave. Nogle har mørke øjne, andre har lyse. Men én ting har de til fælles, for de er alle sammen mine idéer. For jeg er deres skaber, og hver eneste tralf er noget særligt og skabt med et formål. Godmorgen, Tralfstrup! Godmorgen, godmorgen! I har snakket natten lang. Godmorgen, godmorgen til dig. Godmorgen, godmorgen! Lyset bryder stille frem. Godmorgen, godmorgen til dig. Bandet spillede musik og stjerner lyste klart. Godmorgen, godmorgen, så bryder stille frem. Godmorgen,
godmorgen, godmorgen. I, hvor ser det altså hyggeligt ud. Ikke, Dana? Hvorfor er der ikke nogen, der siger godmorgen til mig? Nå. Godmorgen. Hvorfor er der ikke nogen, der siger godmorgen til mig? Jeg er jo den mest populære af dem alle. Den er det bedste. De burde stå i kø uden for min dør. Se, jeg vidste, det er de to. Lucia og Pernello. Mimi. Ja, Dana? Jeg må skabe en trend. En trend, der bliver startet af mig. Og kun mig, så alle vil følge mig og ikke de to. Lucia og Pernello. Hvilken trend? Tja, det må jeg lige tænke lidt over. Det skal være noget særligt. Noget, som ingen har tænkt før. Jeg har det! Vi skal alle have grønne næser! Se, det er da smukt! Wow, Dana, det er virkelig smukt! Jeg ved det. Alt, der kommer fra mig, er smukt. Nå, du må tage ud til Tralstrup og starte min trend. Sådan, nu er du rigtig trendy. Afsted! Skal jeg? Ja, afsted. Men hvorfor skal jeg gøre det? Fordi jeg siger det, og så får alle ved, at den fantastiske trend er startet af mig. Men hvordan skal jeg gøre det? Tror du skal få Tommy Trendy til at hjælpe dig? Tommy? Åh, smut så med dig. Ja, Dana. Trissede for mig selv. Mit tøj, det var forkert. Make-up en kikset lagt. Yes. Nu er passen, var altid uheld. Havde jeg en ven, så ville jeg jo miste hende. For var man for en stund blevet venner med mig, var det til eget bål, man hentede brænde. Dermed var man slet ikke hverken cool eller sej. Jeg fandt en pige, som også var forsagt. Jeg turde godt fortælle, at hun kunne være min ven. Derefter blev min kærlighed blandet med foragt. Du duer ikke til noget, sagde jeg igen igen. Jeg kunne se, at hende kunne jeg styre og tæmme. Utrolig ret at have kontrol og ikke skulle miste. Jeg nød, at jeg kunne sætte tonen an, og at jeg kunne bestemme. Det blev til flere og flere, som fulgte mig. Jeg sagde ikke, gør som mig, eller vær færdig. Derefter var det mig, som var både cool og sej. Jeg satte målestokken for alles værdi. Jeg kig på mig og følg med, og det er mig, som bestemmer. Hvad der er en, der har, det styrer jeg endelig. Nu er jeg den allerbedste, der er ingen, som glemmer. Det er mig, som er cool og sej og mest trendy. Kig på mig og følg med, det er mig, som bestemmer.
føler sig ung, mest trendy. Ja, Pia, den nyeste trend, vi sætter i gang, er denne jakke. Jakken har designet af de fineste blade fra et egetræ. Wow, Tommy, den er virkelig flot. Mm-hmm. Mimi, der kommer du. Her kommer jeg. Wow, sikke en. Din næse, den er grøn. Det er den. Grøn som det fineste blad på et egetræ. Den er flot grøn. Det er den nyeste trend. Den nyeste trend, det har jeg nu ikke hørt om. Jo, den nyeste trend er den allerbedste. Den er den mest trendy af os alle. Er hun her? Rolig nu. Hun er ikke her. Men du, Tommy, kan blive den første i Trælstrup til at følge den nye trend. Den første, men du har jo allerede en grøn næse. Nå, så den første, næstførste så. Pia, find lige et spejl. Hold det frem for mig. Wow, det klæder mig jo. Hvad siger du, Mimi? Flot som det fineste blad på et egetræ. Pia, sælg jer frem for mig, som er jeres næse grønne. Vi ses, Tommy. Ses, Mimi. Den nyeste trend. Jeg er tjekket, jeg er skøn, jeg er pragtfuld, og jeg er grøn. Se dem lige. Jeg forstår det altså ikke. Hvorfor maler man sin næse grøn? Fordi alle andre gør det. Men hvad mener du? De vil gerne ligne hinanden. Nogle gange er det firkantede hatte. Andre gange er det høje sko. Sidste års helt store mode var at have gule ører. Og nu er det så grønne næser. Derfor vil alle gerne have en grøn næse. Men helt ærligt, bliver man klogere af at have en grøn næse? Nej. Og bliver man så stærkere af det? Heller ikke det. Bliver man så hurtigere af det? Slet ikke. Hvad bliver man så? Man bliver grønnere. De tror, de bliver lykkeligere, hvis de ligner hinanden. Men jeg har jo skabt dem forskelligt med vilje. Og nu vil de alle sammen bare se ens ud. Ikke mig, Eli. Jeg er tilfreds med at være, som du har skabt mig. Jeg tror, det er Dennas værk igen. Det tror jeg også. Men hvis man ikke følger hendes trends, så risikerer man at blive holdt udenfor. Men jeg behøver ikke nogen næse for at føle mig speciel. Men det kunne være lidt sjovere at se de grønne næser tættere på. Kom nu, Sia! Okay. Bare husk, at jeg har skabt jer forskelligt med vilje. Ja, hej! Au, ikke så hårdt! Undskyld, Dana. Du filer skævt. Undskyld, Dana. Så er den klar. Så nu har alle grønne næser. Tag så eller kig. Sådan. Nu følger de alle sammen min trend. Fik du udtrykkeligt sagt, at det er min trend, at den kommer fra mig? Det kan du tro. Jeg sagde, den er det bedste trend. Det er derfor, Tommy tog den til sig med det samme. Det var godt. Nu må du tilbage og holde øje med, at alt går, som det skal, ikke? Jo, den er. Det blev til flere og flere, som fulgte mig. Jeg sagde, gør som mig, eller vær færdig. Derefter var det mig, som var både cool og sej. Jeg satte målestokken for alles værdi. Jeg kiggede på mig og følte med, det er mig, som bestemmer. Allerbedste, der er ingen, som glemmer. Det er mig, som er cool og sej og mest trendy. Ja, det er mig, som er cool og sej og mest trendy. Ja, det er mig, som er cool og sej og mest trendy. Vær ikke den eneste trælf med almindelig næse. Kom og vær med på den nyeste måde. Grønne næser!
kommer med manden, som sætter alle trends. Det er ikke ham, der sætter trendsene. Det er det denne. Ser du denne nogle steder? Nej, vel? Det er det Tommy, som laver alt det hårde arbejde. Kom forbi Trendy Tommy i dag, og man fik sin næse så grøn som det smukkeste blad fra et E3. Manden bag dette års trends. Nye trends er hans speciale. Han bestemmer, at han ikke bare... Oh, nice! Hvem er det, der har gjort ham til at være den, der vælger, hvilke trends vi skal følge? Jeg troede, det var dennes trend, der blev fulgt. Denne? Kender du måske denne nogen steder? Se, der kommer nye flotte grønne næser. Wow! Men kan man ikke bare se ud, som man gør? Jo, hvis du vil være en nobody. En nobody? Hej! Åh nej, de tror alle sammen, at det er Tommys idé. Jeg må skynde mig tilbage til denne. Hun bliver ikke glad. Abandon! Abandon! Min kone skal hen og friskes op. Rædsomt! Simpelthen rædsomt! Jeg har fået en skræm i mailing, fordi jeg gik ind i et træ. Nu kan alle se mit virkelige jeg. Rædsomt! Simpelthen rædsomt! Sikkert på styr og en grøn næse. Ja, mig vil du aldrig se med en grøn næse. Hej, Pretty! Hej, Pil! I, Pretty, skal du ikke have valgt din næse grøn? Jeg har valgt min, og alle andre har malet deres. Desuden, det var det så godt ud i grøn. Din næse er jo sådan ud, så. Hej, hej! Kom nu, Pernello. Jeg har aldrig lagt mærke til det før. Men min næse, den ser så med bleg ud. Overvejer du det virkelig? Lidt. De siger malingsfri i næsen, og at man kun kan få det af med sandpapir. Du plejer da ikke at gå med på de mærkelige trends. Du plejer da bare at være din egen. Jeg ved det godt, men... Men sig ikke, at det er... Pil. Hun er bare noget helt særligt. Har du skudt en pige, Brunello? Nej, det er det, han vil. Det er derfor, han overvejer at få en grøn næse. Ej, venner, come on. Jeg vil måske bare gerne prøve at være lidt sej, og så være med på trenden, og så få en grøn næse. Og når du så føler dig allermest sej, så skår du lige Pil. Ja, så hvis hun kan lide mig. Jeg vidste det. Pil. Men vil I ikke nok gerne gå med? Jo, det kan vi godt, men jeg kan lige så godt sige det. Jeg skal ikke være med på nogen trend. Heller ikke jeg. Min næse er helt fin, som den er. Jamen, det er bare så fint. Skal vi ikke se at komme afsted? Jo, lad os. Alle trælfer til det første møde i det store snudstrælfersklub. Din smukke grønne farve gør dig til en helt særlig trælf. Til en trendy trælf. Du er tjekket, du er skøn, du er pragtfuld, du er grøn. Vi kan alle takke Tommy Trendy for det hele. Den malede snudes opfinder. Jeg håber virkelig ikke, at den er findet ud af Tommy's noget af Ironfins trend. Nej, men det vil ikke være godt. Nej. Folk elsker mig bare. På grund af dig. Yes. Jeg har fået flere venner. Jeg er blevet en bedre trælf. Du har forandret trælfstrups ansigt. Vi hylder din genialitet. Woo! Uden dig vil vi alle sammen ligne dem. Ja, vi hylder din genialitet, som sagt. Du har nu også fået en medalje for det. Altså. Mimi, slap dig lige lidt af med al den løben. Jeg bliver forpustet bare at kigge på dig. Hvordan går det med mine trends? For gud og folk mig. Dig, jeg tror ikke helt, at planen gik, som den skulle. Hvad mener du?
Du ser Tommy. Tommy? Ja, altså, alle tror, at det er Tommys idé. Han har fået en medalje og sådan. Hvad siger du? Jeg må derhen selv. Jeg gør straks vognen klar. Hey, Polello, hvordan ser jeg ud? Du ser da godt ud. Grønt, det klæder dig. Hvad med mig, gutter? Klæder grøn næse mig? Du stang lækker. Fuldstændig scoreklar. Hvad snakker jeg om? Er det ikke Pil? Pil? Hej, Pil. Hvordan er skærten på sådan en flot grøn dag? Hej, Pony. Det går godt. Synes du ikke bare, at der dufter sådan af blomster? Ikke sådan mere normalt. Jo, altså, hvis du tager et ordentligt snit. Hov, Pony, du kom med på moden. Flot næs. Tak. Yes. Hun så min næs. Hun så min næs. Er det ikke bare fedt at være trendy? Jo. Ej, prøv at se der. Der kommer nogle umalede næser. Puha, godt man er færdig med den slags. Ja. Jeg kunne bare slet ikke forestille mig, at der skulle være nogen, der ikke ville have en grøn næse. Ja, for alle en grøn næse, de er bare så. Åh, hvad? Lucia, hej. Du har fået en grøn næse, kan jeg se. Ja, altså nu skal du bare høre. Jeg skal ikke høre noget. Jeg har set nok. Pornello, lad os gå videre. Kom. Hun kommer! Hun kommer! Den her kommer til byen! Det vi klarer, det vi gør. Hvis vi ikke under pres, sker der ingenting. Og vi kører i ring, vi går bare i stå. Intet kan vi nå. Alle ser sig rundt, for den er kommet nu. Alle ser sig rundt, for den er kommet nu. Alle ser sig rundt, for den er kommet nu. Alle slik er rettet mod hende. Det er talentet, der tæller. Når det drejer sig om denne, når det drejer sig om denne. Det er talentet, der tæller. Når det drejer sig om denne. Sker der ingenting, og vi kører i ring. Vi går bare i stå, intet kan vi nå. Alle ser sig rundt, for den er kommet nu. Alle ser sig rundt, for den er kommet nu. Alle ser sig rundt, for den er kommet nu. Alle slik er rettet mod hende. Kom nu i gang.
Lidt højere til højre, dreng. Lidt højere til højre. Ja, det er den højre, mand. Altså. Nej, den anden højre. Og det er perfekt, det der. Tralfstrup byder frøken den allerbedste velkommen. I er sikkert en vidunderlig dag. Hvem skulle dog have troet, at Denna vil komme og besøge vores by? Denna, hende der sætter alle trends. Kom nu! Kom nu! Ja, og så lidt til. Nej, nej, nej. Stil den sti på plads. Venner, hør her. I dag må intet gå galt. Med udråbstegn efter intet. Men hvorfor kommer Denna her til byen? Har du ikke hørt det? Hun kommer for at finde nye medlemmer til klubben for totalt trendy tralfer. Kommer Denna? Ja, det siger de. Men Sylvia, hvad gør jeg, når Denna finder ud af, at jeg har taget et ærne? Er det ikke bare spændende med besøg for Denna? Hun bliver så stolt, når hun hører om din trendy idé med de grønne næser. Måske I to skulle team op? Måske. Hun er her! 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 Fra den største skov og det stærkeste træ, er sirupfyldt og et stamtræ som få. Byd nu velkommen, folk og fæ. Den fornemmeste, fineste og smukkeste. Jeg kom, lad os feste. Hun er Denna. Le bedste. Rubber-ba-bam! Ja, ryk jer. Ja, tak. Ja, fedt. Var det heldigt for jer, at jeg er kommet til jeres by? Skal vi komme i gang med hilsenerne? Ja, selvfølgelig. Alle på en række! Velkommen til vores landsby. Hej, Denna. Hej. Tak fordi du var her. Så lidt. I er meget bedre. Hej. Hej. Hej, Denna. Gå videre, gå videre. Gå så videre. Jesus, på nul. Kom nu, gå nu videre, mand. Hej. Hej. Jamen dog, hvad har vi her? Så flot en struktur, så dejlige nuancer. Er det lavet af mahoni? Undskyld. Er det lavet af mahoni? Ja. Hvilken skov? Kongeskoven. Så du og jeg er fra samme træfamilie? Er vi? Selvfølgelig. Var det bare rart at møde en fra sine egne rødder. Vi hængende, så kan vi snakke. Okay. Ja, du er fint videre. Ja. Også dig, ja. Godt. I'm free.
I morgen må vi bare snakke. Jeg har noget til dig, men kan du vise mig i retning af Tommys hus? Jeg har det alvorligt ord, jeg skal snakke med ham om. Ned ad gaden og så til venstre. Gjorde jeg noget forkert? Jeg ved det ikke. Gjorde du noget rigtigt? Aner det ikke. Hvorfor er hun sød mod nogen og ubehøvlet over for andre? Jeg tror, der er noget at gøre med dit stamtræ. Mit hvad? Altså, hvilken skov du kommer fra. Men hvorfor skal det betyde noget? Jeg har jo malet min næsegrøn ligesom alle de andre. Jo, men den træsort, du har, den skov, du kommer fra, det er ikke noget, du kan ændre. Det er sådan, du er skabt. Men er jeg så skabt forkert? Nej, selvfølgelig er du ikke det. Vi ses i morgen, Lucia. Vi ses. For hvad vi er værd. En marron i træl, som jeg er rigtig fin især. Min flotte struktur, mine dejlige nuancer giver muligheder og ekstra fine chancer. Vi er skabt forskelligt, helt med vilje, siger Eli. Og pil, det er lige så godt og fint som marroni. Vi er hans idéer helt det samme værd. Hver trælf er særlig, står hans hjerte nær. Elisor, hvad hjælper de mig her og nu? De fjerner min status og slår min prestige i tu. En tankestreg for mig kommer igen og bliver. Hvor vil mod hans ord, de giver en større og dybere sandhed. Denne klub vil jeg rigtig gerne være i. Jeg kan være cool og sej og super trendy. Jeg kan være mere end de andre høj på strå. Andre trøl for spændring kan jeg få. Elisor, hvad hjælper de mig her og nu? De fjerner min status og slår min prestige i to. En tankestreg for mig kommer igen og bliver ved. Mod hans ord de giver en større. Og slår min prestige i to. En tankestreg for mig kommer igen og bliver ved. Mod hans ord, de giver en større, dybere træt af grønne næser. Og nu har Nello også fået en. Det gør jeg heller ikke. Tommy Trendy. Hej. Hvad foregår der? Den er allerbedste. Hvor er det dejligt at se dig, skønne, smukke dig. De grønne næser var min idé. Ja, det er jo også rigtigt. Jeg ved ikke lige, hvordan. Det er også lige meget. Jeg har nye planer, men Tommy, du yt. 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 Hvor kunne du?
Mimi, ja. Jeg gerne gøre det klart. Grønne næser er so last year. En hver, der følger Tommy Trends, er ude. Ikke alle trælfer er lige. Nogle er almindelige, lavet af fyr eller elm. Andre er lavet af god kvalitet. Mahoni. Endnu færre også kommer fra et godt familietræ. Og så er der dem, der er lavet af pil. Pil? Ja, pil er en meget svag træsort. Træet er bøjlet, sårbart, og så er der overflask rødder. Ingen har lyst til at være lavet af pil. Kender vi nogen? Der er faktisk en i jeres by. Din ven, Punello. Punello? Punello? Ja, jeg har altid vidst, han var svag. Jeg har også altid haft en mistanke om, at han var et dårlig familie. Sådan et udskud. Altså, jeg er så tit. Han er altså ikke min ven. Jeg har det set dig sammen med ham flere gange. Han er ikke min ven. I hænger da altid ud sammen. Stop så, han er ikke min ven. Er du nu også helt sikker på det? Hej, Lucia Pil. Vil I ikke en tur med ned til floden? Ha, hvad tror du selv? Dig, der stadig går med sidste års mode. Grøn næse, føj. Sidste år? Moden, den startede da i går. Skal du tale mig imod? Nej, Lucia Pil. Nå, Pia, hvilken klub er I så med i? Sig mig, hvorfor er din næse stadig grøn? Følger du slet ikke med længere? Ja, hvorfor skulle vi gå med dig nu til floden? Vi er ikke samme liga. Du er pil, og jeg er mahoni. Det samme her. Min træsort passer ikke med din. Måske du skulle finde nogen på dit eget niveau. Godt, jeg kun hedder pil, og ikke er lavet af pil. Det er så hårdt, når jeg får vist, at
kunne være nu med. Er du okay, Pernille? Nej, både Pil og Lucia synes, jeg er forkert. Ja, vi opdagede godt, at de grønne næser allerede er gået mod. Det går hurtigt. Ja, men når lige at tage trenden til sig, og så vupti, så skifter den. Der er så slet ikke til at følge med i. Gider jeg ikke have malet min næse grøn? Heller ikke jeg. Jeg skulle bare have lyttet til Eli. Tror du, han vil hjælpe os? Hvorfor spørger vi ham ikke bare? Han må bare sikkert være så sur på mig. Måske, eller måske er han bare ked af det. Ja, altså, vi kan lige så godt gå derop, for jeg skal alligevel spørge mig, hvorfor han har skabt mig af Pil, når det nu er forkert. Hvem siger det? Det gør de alle sammen. Hej, Eli. Længe siden. Ja, det må man sige. Så man prøver at passe ind. Jeg troede, grøn ville klæde mig, men det gør det ikke. Nej. Kan du gøre noget? Vil du ikke nok hjælpe os, Eli? Undskyld, at vi ikke lyttede. Frem med næserne, drenge. Tak, Eli. Du er den største. Bare husk, det er vigtigt ikke at passe ind. Det vigtige er at stå ved dem, man er. Ja, lige nemlig, Eli. Vi ses. Hvad nu, hvis du kommer til at skabe en forkert tralf i et uheld? Hvad mener du? Ja, altså, du har skabt mig af Pil. Hvad vil du hellere have været? Jeg ved det ikke. Mahoney måske? Vil du hellere have været Mahoney? Ja, eller bare alt andet end Pil. Pil, det er forkert. Ja, hvem? Det gør de alle sammen. Og den er... Kom her, Pernille. Hvem tror du, der ved mest? Tralferne eller deres skaber? Deres skaber. Selvfølgelig gør jeg det. Tror du ikke, jeg vidste, hvad jeg gjorde, da jeg skabte dig? Hverken med grøn, eller gul, eller orange næse, eller fyrtræ, eller elm, eller mahoni, men af Pil. Så udvalgte du min skov? Ja. Udvalgte du mit træ? Også det. Så er Pil egentlig lige så godt som mahoni? Helt lige så godt. Men hvorfor opfører de andre så om, at det ikke er sådan? Der står en, du kan spørge. Hej, Pernille. Undskyld. Jeg er virkelig, virkelig ked af det. Undskyld. Du er min bedste ven. Vil du ikke minde tilbage til byen? Det er okay. Men jeg vil ikke helt rigtigt med byen, fordi de andre, de kan ikke helt rigtigt lide mig. Men det kan jeg. Kom. Okay. Denna, har du hørt det? Der er snart sådan en stor gavedagsfest for ham der, Eli. Jeg hader den fest. Den burde være for mig. Jeg tror, det er, fordi han skabte os, så for at sige tak. Ti stille, Mila, jeg smider dig i floden. Undskyld, Denna. Altså, Denna, jeg synes altså også, at den her store gavedagsfest burde være for dig. Mm. Også mig. Lige præcis. Vi skal nok få spoleret den her dag. Hjælp! Hjælp! Jeg glider! Mila, skynd dig ind i byen. Mila, grib hende! Jeg prøver. Jeg kan ikke nå hende. Hjælp! Så flyt dig derover, eller mig. Jeg kan ikke holde fast meget længere. Hvad sker der? Hjælp! Jeg prøver. Red hende! Men der er ikke nogen, der kan nå hende. Denna, der er nogen, der med at kunne hjælpe. Jeg kan ikke bøje mig nok. Denna! Jeg glider! Lad mig prøve! Nej, du skal holde dig langt væk.
på mig, dig, der har lavet pil. Denne, lad mig nu hjælpe dig. Tag fat i min ben. Hjælp, jeg falder. Du bliver nødt til at slippe mit aljong og giv mig din hånd. Det er godt, Fornello. Var du god? Det var virkelig modigt. Tak. Hvordan gjorde du? Ja, så når man har lavet et smidigt træ som pil, så er det ikke så svært. Nu ikke mere snak om, hvilken træsort der er allerbedst, men lad os bare være venner. Ja, ja. Kom, lad os gå ind til byen. Min medaljonger. And a miracle that's happened tonight. I said, if you're thinking about being my brother, it don't matter if you're black or white. Oh, it doesn't matter if the trend will say you're wrong or right. They've written my message in the Saturday sun. I had to tell them I ain't second to none. And I told about equality, and it's true, either you're wrong or you're right. I said, if you're thinking about being my brother, it don't matter if you're black or white. Oh, it doesn't matter if the truth will say you're wrong or right. Forget jobs and nations. It's a gift in human relations. It's a turf war on a global scale. I rather hear both sides of the tale. See, it's not about races, just places, faces. When your blood customers raise faces, I've seen a bright get dollar. I'm not gonna spend my life being a color. Now I believe in miracles, and a miracle that's happened tonight. I said, if you think about being my brother, it don't matter if you're black or white. Matter if the trend will say you're wrong or right. Oh, it doesn't matter if the trend will say you're wrong or right. Now I believe in miracles, and a miracle that's happened tonight. I said, if you're thinking about being my brother, it don't matter if you're black or white. Oh, it doesn't matter if the trend will say you're wrong or right. Godmorgen, Trælstrup. Så er vi klar til en ny og dejlig dag, ikke? I dag bliver en travl dag, for i morgen er det store gavedag, og vi skal afholde store gavedagsfesten. Yeah! Husk nu, at vi i år, ligesom alle andre år, skal lave en helt særlig gave til Eli. Og den er, hvor er det bare dejligt, at du har valgt at blive her et par dage, så du kan være med til at opleve store gavedagsfesten. Ja, i hvor jeg glæder mig. Det bliver den vildeste fest. De smukkeste gaver. Og ja, ja, vi har ikke hele dagen. Der er meget, der skal ordnes inden festen. Lad os komme i gang. Lad os komme i gang. Okay, nu skal vi vise de små træl for, at alt ikke er så liv og glad dag. Men den er hverdag ting, der gør det, ligesom hver gang du finder på noget, så ødelægger ham der el i det. Vi skal gøre lige præcis, hvad vi er bedst til. At lave trends? Nej. At skabe splid. No. Eli, vi elsker dig. Eli,
du er super sej. I lige vil være som dig, yeah. Rigtig godt, venner. Vi holder en lille pause. I, hvor er det kært med jeres lille sang til Elit. Det er... Ja. Det er bare... Bare hvad? Trist. Trist? Jeg er trist, at man ikke får hørt din vidunderlige stemme. Jamen, jeg er jo en del af koret. Ja, ja, du ved, hvad jeg mener. Så pause slut, venner. Hvordan kan det egentlig være, at det kun er dig, Winnie, der synger solo? Fordi vi har skrevet sangen. Jeg tror ikke, jeg vil med alligevel. Jeg vil synge min egen sang til Eli. Jamen, Pil, så mangler vi dig i koret. Hvis jeg bare korsanger, kan Eli jo ikke høre min vidunderlige stemme? Er den til Eli? Ja, det er den. Jeg har selv bagt den. Mm-hmm. Er den ikke fin? Jo. Hvad mener du? Tror du ikke, Eli bliver glad for den? Hvis skal han det? Det er bare... Bare hvad? Den er virkelig lille. Er den lille? Men den bliver flot. Det gør den måske. Men jeg har lige været hen ved tangenttrælferne, og de har gang i noget meget stort og meget flot. Men man kan da ikke måle sang med kage. Måske ikke. Hun er ret. Jeg sagde jo, du skulle bruge mere mel, men du lytter aldrig. Hvad er så venner i bagerjomfruer? Jamen. Gør jeg klar til at bage den største kage nogensinde? Nej, Christian og Nemone, kan I lige rykke lidt derover? Og så smørblomst og rose, hvis I putter her. Hvor skal jeg stå henne? Okay, lad mig lige tænke. Ved solsikke og... Hej, blomsterpiger! Ej, hvor er I yndige, og hvor er det en god idé med en fin buket til Eli. Tak, Denne. Men den bliver endnu smukkere, når designertralfernes røde sløjfe binder om og samler hele buketten. Det bliver noget af en konkurrence. Hvad mener du? Nej, det er bare... Bare hvad? Ja, yeah, jeg har hørt bager Hans bager den største kagetrælstrup nogensinde har set. Okay, piger, vi må lige strømme os an. Men vi er trætte og sultne. Er vi ikke snart færdige? Nej, vi skal lave den største buket nogensinde. Vi skal med at samle stoffet på midten. Jeg er spændt på at høre, hvad I har til Eli. Hej, Denna. I siger en rød sløjfe til blomsterpigernes buket. Nej, da, da. Hvad? Pusset. Nej, det er bare... Hvad? Nej, det er sikkert ikke noget. Jeg har bare lige været henne ved blomsterpigerne, og ja, vi taler om stor gavedag, og ja, eller... Eller nej, eller... Det er sikkert bare mig, der ligger for meget i det. Men så på den anden side, altså... Nej, det er bare... Bare hvad? Ja, de nævnte intet om at lave en buket sammen med jer. Hvad? Ja, de ved faktisk allerede til at være færdige. Så de skal altså ikke bruge vores sløjfe? Hvad gør vi? Hør her, folkens nye plan. Vi laver vores egen gave. Hvad så med blomsterpigerne? Glem dem. Vi laver en kæmpe sløjfe. Ja, god idé, Tommy. Skal vi ikke strække sig noget mere stof? Okay, piger. Nu er det jeres tur. Hvad laver I? Ej, hvor er det rart at se flittige mænd, der arbejder. Hvor er I bare store og stærke. Tror du, du kan løfte mig? Nok ikke. Flyt jer. Hej, drenge. Kunne I godt tænke at... Ryk dig lige. Vi er ligesom i gang her. Nå, undskyld. Hvad laver I? Vi er i gang med at bygge scene til store gavedagfesten. Det er her, alle gørne til Eli skal være. I, hvor er det altså bare spændende. Det er bare helt fuldstændig fantastisk. Ja. Lyt. Og der. Nej, et vidunder. Hvem har bygget det? Det har vi. Nej, hold da op. Sådan et mesterværk. Den kommer til at stjæle alt opmærksomheden til store gavedagsfesten. Tror du, Eddie bliver glad for den? Om han gør. Han bliver det henrygt. Det er bare... Bare hvad? Der mangler noget. Noget, der skaber blikfang. Noget, der skaber blikfang? Ja, så alle de andre gaver ikke stjæler alt opmærksomheden for jeres flotte arbejde. Vi må finde os noget stof. Ja, jeg tænker noget med noget pang. Ja, lige præcis. Sådan skal det gøres. I må aldrig rose dem. De skal ikke tro, de er noget værd. Rose det, de gør. Få dem til at tro, de gør noget godt. Og når I så har dem om jeres lille finger, så slå til. Timing er altafgørende. I skal have fornemmelse for, hvor dybt I har påvirket dem, hvor I har dem, da og først da slår I til. Utålmodige unger. Ja, den er. Ja, den er. Ja, den er. Jeg elsker bare sådan en stor gavedag, Eli. Også jeg. Det er også en af mine yndlingsdage. Ja, ja, og jeg var ikke så, jeg tænkte bare at lave noget helt særligt til dig.
måske vi kan lave noget sammen. Åh oh, ja, yeah. God idé. Den er jeg med på. Lily, hvad? Ja, så vi ved ikke helt, hvad det er, vi vil lave nu. Men det skal nok blive mega godt. Men jeg er også helt vild med bare at være sammen med jer. Ej, Eli, vi skal altså lave noget særligt til dig. Ja, skal vi ikke til at komme i gang? Jo. Pas nu på jer selv. Ja, ja. Hej. Kom nu, piger. Højere. Eli, vi elsker dig. Eli, du er super sej. Eli, vi vil være som dig. Ja. Yeah. Hey. Eli, vi... Hvorfor synger I ikke? Winnie, hvorfor synger du ikke? Jamen, det fungerer bare ikke uden Pil. Hvor er Pil? Pil, hun er gået solo. Wow. Er Pil gået solo? Det vidste jeg ikke, hun kunne. Det var da godt nok sejt. Det er altså ikke særlig sejt, fordi nu mangler vi en bajkoret. Det skal altså fungere en Pil. Kom nu, vi tager den igen. Og hej Hans! Du var tæt på. Det må jeg så undskylde. Det gør skam ikke noget, min kære. Hej, Punella og Lucia. Jeg ser slet ikke. Jeg har også optaget min kage. Er den ikke smuk? En triumftrøffelkage. Min kage bliver det største og bedste indslag til stå gavedagfesten. Gør den? Ja, selvfølgelig. Hvis I lige kan holde stigen, hvad er I, der skal være kagens top? Ja, selvfølgelig. En af mine største drømme, toppen af kagen. Skal jeg ikke lige tage over? Jo, okay. Tak. Wow! En masse flotte blomster! Kæmpe store. Kan du lide den? Ja, men det er næsten så stort, men ikke kan se det hele på en gang. Det er den største buket nogensinde i Travlstrøms historie. Hvad skal den bruges til? Til så gavedag. Selvfølgelig det fjolle hoved. Det er en gave til Eli. Åh, min smukke buket vil blive den største nogensinde. Og den bedste til store gavedagfesten. Men Hans han sagde ellers... Hans mig her og Hans mig der. Eli kommer til at elske min buket, modsat det bjerg af dig bagerne har lavet. Yep. Jamen, jeg tror, vi smutter så. Hej, hej! Hej, hej, Pernello! Pernello, der foregår altså noget underligt. Ja, men denne, hun er jo heller ikke taget hjem endnu. Nej, det er rigtigt, men stadig foregår noget. Ej, undskyld! Jeg så jer slet ikke! Hej, Pernello, Lucia. Hej. Det er okay, Pernello. Hvis du lige træder et skridt tilbage, vi er nemlig ved at sy en kæmpe butterfly til Eli. Den er mega flot. Og den er kæmpe stor! Ja, lige præcis. Det bliver det største og vildeste, der nogensinde er set til stor gave i det festen. Jamen, okay. Kom nu, Pernello. Lad os gå. Hej, Pernello Lucia. Pas på. Pas på. Gør plads til den største og bedste gave nogensinde. Wow, den er virkelig flot. Pas på. Pas på. Den største og flotteste gave er klar. Lad den få den flotteste plads. Wow, det er en flot sløjfe. Det ved jeg. Hvor kan den gøre sig bedst? Flotteste gave? Hvad snakker du om? Jeg taler bare de sande ord. Desværre. Det her er den flotteste kage. Ja, så er det nok fordi, du kan få øjnene væk fra din egen kage nu og se vores smukke, smukke butterfly. Den kan ikke måle. Pas på, pas på. Gør plads til denne smukke, smukke buket. Hov, hov. I fylder det hele? Ja, vi fylder lidt. Men det er fordi, vores buket er den bedste. Så den skal have den bedste plads. Pas på, pas på. Gør plads til det mest velsignede kort nogensinde. Nej, stop nu. Hvorfor skal vi stoppe? Ja, hallo. Altså, jeg finder nu, jeg skår ikke noget med. Hey, venner. Hvorfor kan vi ikke bare finde en god plads til alle de flotte gaver? Nej! Den bedste gave er min. Min gave er allermest fin. Ingen andres gaver nærmer sig. Kan enhver se, om I vil eller ej. Den bedste gave er min. Min gave er allermest fin.
eller er jeg lige genial? Du er mega genial, Denna. Jeg ved det. Jeg forstår altså ikke, hvordan der er gået konkurrence. Så alle gaver kan jo bruges. Og de er alle sammen faktisk virkelig flotte. Jeg tror aldrig, Eli har prøvet at få så store og flotte gaver før. Ej, det tror jeg altså heller ikke. Hej, Johnny. Så er der slet ikke. Er vi at komme for sent til min sangteam? Din sangteam? Ja, sangteam. Min sang bliver den største og den bedste til større gærdagsfesten. Ej, Pil, nu begynder du ikke os. Ja, fordi alle de andre, det tror nemlig også, at det altså, borgmesteren underviser mig, akkumulerer mig og spiller på sit økalyptiske ovn. Sit økalyptiske, hvad for noget? Nello. Måske du er med mig derovre? Og om jeg vil med dig? Ja, men vi må skynde os. Det går ikke, vi lader borgmesteren vente. Nej. Wow, han er nem. Han er op til mig og få rød bod på alt det her. Jeg kan ikke vente med at se Elises fjæs, når hun ser, at alle er sure på hinanden over en fest for ham. Han bliver ikke glad. Denna, jeg vidste, det var dig. Jamen, er det ikke Lucia? Hvor er din lille ven? Punello? Han er gået med Pil. Pil? Nå, hun er måske gået solo. Måske, men hvad rager det dig? Er det dig, der står bag alt det her rod? Har du også opdaget, hvor genial jeg er? Vil du være med i klubben? Klubben? Jeg skal ikke være med i nogen klub, der tilhører dig. Aldrig! Nej, og du er heller ikke velkommen. Du er yt. Yt? Yt? Det er jo mere dig, Denna, der er yt. Hvor våger du? Næs, Denna! Så er det ikke det enestående instrument? Jo, jeg har aldrig set noget lignende. Det kommer du heller ikke til. Det her sammen med Pilsang er det største til store gavdagsfest. Ja, jeg har virkelig gjort mig umage med at lære sangen. Ja, apropos sang, jeg har faktisk skrevet en til Eli. Kan du ikke lige række mig svensk, der er flot der? Det er faktisk, fordi jeg har skrevet den her sang. Skal vi komme i gang her, borgmester? Jamen, I må have en god øver, så. Hej, hej! Ja, hej, hej. Større gavedag er lige rundt om hjørnet, og jeg har stadig ikke nogen gave til Eli endnu. Hvad skal du finde på? Men jeg kan også bare godt lide at være sammen med jer, siger Eli. Men nej, han skal noget helt særligt. Jeg kan måske bage en kage til Eli. Jeg er en elendig kok. Jeg kunne binde en buket blomster til Eli. Jeg skal ikke binde en buket blomster til Eli. For den vil ikke blive nær så flot eller stor som blomsterpigernes. Hvad skal jeg da finde på? Wow, en masse flotte, fine gaver. Lucia, hvorfor er du så vred? Det er den her, det hænder sig bag alt det her råd og konkurrence. Det er så typisk hende. Kan hun ikke bare snart tage hjem? Vi må fikse det. Jamen, hvordan gør vi det? Har I set her borgmester? Her borgmester? Har du ikke lige været sammen med ham? Jo, og nu kan jeg ikke finde ham, og festen starter nu. Så må vi skynde os at finde ham. Ja. Vil I hjælpe? Ja, gerne. Hør her, Denna. Jeg kan altså ikke bare få lavet Pil på den måde. Ikke når vi har en aftale. Aftale, bagtale. Jeg er sikker på, hun klarer sig fint uden dig. Og søde her borgmester, sådan som os, vi skal ikke underholde. Nej, vi bliver underholdt. Det. Her borgmester, hvor blev du af? Når man er hans rank, så bliver man underholdt. Åh, Denna. Kom, hun er ikke det værd. Men Punello, så må du synge sammen med mig. Men det kan jeg jo ikke. Jeg har jo ikke øvet mig. Jo.
Jamen, jeg kender ikke engang sangen. Det betyder ikke noget. Du lærer den hurtigt. Mine tralfer, giv en stor hånd til Pil. Eli, sikke en dejlig dag, og vi er skabt. Pil, hvorfor siger du sådan en mærkelig lyd? At spille. Nå, men det svage lille piltræ har da reddet dit liv. Jeg havde styr på situationen. Ej, det tror jeg, at vi har hele byen til at vide noget, at du ikke havde. Ja. I ingenting! Ingenting! Hører I mig? Ingenting! Ingenting! Ærligt. Nej,
Jeg sagde, det var ingenting. Dina, du er noget særligt. Stop. Dina, det er du. Stop så. Du er lige, som du skal være. Stop. Du er sådan noget særligt, Dina. Stop. Du er noget særligt. Stop. Dina, du er noget særligt. Hør her, gamle Dina, mand. Dina, du er noget særligt. Du ved ikke, hvad jeg har gjort. Jeg ved det hele. Gør du? Dina, du er mit skaberværk. Og jeg laver ikke fejltagelser. I love you. I love you. I want all to see. Without you, Eli, there will be no me. I wish I had a symphony, but my simple gift is me. Tilgiv mig, Eli. Du er allerede tilgivet. Og undskyld, Tralfer, for alt det kaos, jeg har skabt. Det er okay, Dina. På vejen af alle Tralfer, så tilgiver vi dig. Og undskyld, Punello. Pil er nu ret sejt. Tak, fordi du reddede mig. Det var så lidt. Venner? Venner. Du er alligevel den sejeste Tralf, jeg kender. Mester Brunello, man har sgu en pige. Det ser sådan ud. Godt gået, makker. Godt gået. Undskyld, Mimi, at jeg løg om, at Dinas søn var min idé. Det gør ikke noget. Jeg er alligevel dum med alle dine søns. Men måske kunne I prøve jakken af E-træs på den næste gang. Måske skal vi bare prøve at være selv og gå med det, vi nu engang har på. Var ret. Eli, hvad skal vi gøre med alle den bedste gave for mig, at bare være sammen med alle jer. Kan vi da så ikke få festen i gang? Yeah! Thank you.
Se, hvad vi dealer med, ikke? Ej, er det ikke nogle fantastisk dygtige elever? Yes, giv mig en kæmpe hånd. Og det er helt sikkert, at når vi smider med seng en gang i aften, så er de jo helt trætte og udbrændt, men det har også været en af de fedeste uger på sådan et efterskoleår her. Og det er jo fedt, fordi vi sammen ser, at det her bliver til på så kort tid. Og så er det fedt at se hver eneste elev, der strækker sig og giver sig for at sætte lige præcis sit eget aftryk på det, vi lige har været vidne til. Så det er en kæmpe stor fornøjelse. Og lige så stor fornøjelse har det været at få lov til at spille for jer her i dag, få lov til at servere for jer. Og nu er det slut, så vi ønsker en rigtig god tur hjem. Og skulle man stå og tænke, jeg vil faktisk rigtig gerne have et billede med min søn eller min datter i de her fede kostymer, eller hvordan de ellers er klædt ud derude, jamen så er man også velkommen til det. Og gøre jo inde i hal 1. Men tusind tak for eftermiddag, og rigtig god tur hjem.